Vil du lære integralregning? Så er du kommet til det rigtige sted. Hvad kan man så bruge integralen til? Jo, man kan bruge det til at finde arealet mellem en given funktion og x-aksen. Så man finder alt det, der er her nede under. Hvad er integralregning så? Jo, det er det, jeg vil bruge de næste 10 minutter på at forklare jer. Når man går fra en funktion til en stamfunktion, så integrerer man. Og når man så omvendt går fra stamfunktion til funktion, så differentierer man. Og jeg vil vise nogle af de 9 mest grundlæggende regler for, hvordan man går fra en funktion til en stamfunktion. Og dem kan I se her. Dem har vi så her, reglerne. Og de 3 første er meget det samme, fordi det kan vi forklare med den 4. regel her, som tager udgangspunkt i dem. Når du har x i n, så skal man bare, når du laver det om til en stamfunktion, så skal du så sige x i n plus 1, så man skal lægge 1 til den x, man har. Det er det, man gør her, fordi her har du x i 0, skal man lade som om. Og så når du plusser 1, så får du så x i første. Så skal du huske at dividere, når du prøver med n plus 1. Og det du gør heroppe, der dividerer du bare med 1, så det er det samme. Og så skal du huske at lægge en konstant til, som du også gør heroppe. Det skal man huske, når man går over til en stamfunktion, fra en funktion af. Og så har vi reglerne hernede for cosinus og sinus. Cosinus til x, det bliver sinus til x, og så plus konstant. Og sinus til x bliver til minus cosinus til x, plus en konstant. Og tangent til x, det bliver minus ln til cosinus til x, plus en konstant. For at integrere på en computer, så kan du gøre sådan her. Og det egentlig betyder, det er, at du finder stamfunktionen, det som står i midten. Jeg vil fortælle lidt om konstanten. Hvis du sætter en konstant bag på en stamfunktion, vil du kunne ændre på, hvor stamfunktionen ligger henne på diagrammet. Og da du altid vil kunne ændre k, vil der altid være uendelig mange stamfunktioner. Her er et eksempel. Her kan vi så se, at vores originale stamfunktion, den hedder f af x. Og hvis du så plusser f af x med k4, så vil den her, og det samme hvis du så gør den med k3, så vil den være her. Og det kan vi så se, det beviser os bare, at der er uendelig mange muligheder. Tidligere lærte vi, at der findes uendelig mange stamfunktioner, når man kan lægge k til, og den så kan flytte sig. Nu skal vi lære om ubestemt integral, og det er, når man for eksempel har en funktion, som vi har fået givet her, og skal finde ud af, hvordan den bestemte en bestemt stamfunktion for den her funktion vil være, hvis det er sådan, at vi ved, at den beskærer i 4,pi. Vi lærte de regler før, hvor at hvis vi skulle lave en funktion om til en stamfunktion, blev det store f af x er lige med 2, og cosinus blev i dette tilfælde til sinus til x. Og nu skal vi så huske, at den skal plusses med k. Det vi så vil finde, det er så k. Og det gør så ved, at vi putter den x værdi, vi har ind i vores ligning her. Så f af pi er lige noget. Så sætter jeg så 2
sinus, og så til pi. Og det her, når vi regner det her ud, så giver det 0. Og vi ved, at f af x skal give 4, fordi når vi sætter pi ind, skal det give 4. Så vi ved, at hvis vi tager den her ned, så er det så 4 er lige med de her 0, som det her det giver. Og vi vil gerne finde ud af, hvad konstanten skal være. Så for at det her det giver mening, vi har jo plus konstanten her, og så skal vi et plus med 4, for det er den konstant, der så skal lægges til. Så kommer vores dampfunktion, den kommer så til at se således her ud. Er lige med de der 2 sinus til x, og så plus den konstant, vi har, som er 4. Så det her, det bliver vores stamfunktion for den her. Tidligere hørte vi noget om, hvordan man bruger ubestemt integral, og nu skal vi så have om bestemt integral. Og bestemt integral, det er, hvor man finder arealet under en funktion fra a til b. Det kan vi lige vise med et eksempel her. Og det vi har her, det er så en sinusfunktion. Hvis man vil finde arealet fra 0 til 2pi, så vil det give 0. Fordi at den her, den går op med den her, når vi regner areal. Så derfor bliver vi nødt til at finde ud fra 0 og så til pi. Det kan vi kalde fra a til b. Det var flot b. Og det vil vi gøre ved at skrive den op sådan her. Så har vi fra 0, som så er a, og til pi, som så er b. Og så skriver vi vores funktion op, og det er x. Det her kan vi så finde ud af, at det giver 2, for det er arealet på det her. Men hvis vi vil have den anden med, som ligger under x-aksen, så skal vi minus. Og så tager vi for pi af, laver en ny a til b, og så tager vi det ud til 2pi af funktionen af x dx. Og når vi gør det, så får vi, at resultatet det er 4. Det vil sige, at arealet fra 0 til 2pi, det her og det her, det giver 4. Man kan også bruge bestemte integraler til at finde arealet mellem to funktioner, der skærer hinanden. Som vi kan se her, så er der areal herinde, som vi gerne vil beregne. For man kan det, er det vigtigt, at man ved, hvorfor en funktion, der ligger øverst, i det her tilfælde den blå, som er gx, den ligger ovenover fx. Og man skal også vide skæringspunkterne. Og i det her tilfælde kalder vi det her, som ligger her, fra punkt A til punkt B. Så kan vi begynde at beregne areal. Det gør vi på følgende. Sådan her. Fra A til B er gx, fordi den kommer først, dx. Og så minuser vi med fx. Fra A til B er fx dx. Og så finder vi det areal, som ligger herinde. Fra A til B. Og grunden til, at det giver det er fordi, at når vi tager gx, så finder vi her fra A og til B, så finder vi alt det her. Og så minuser vi med det, som ligger under fx. Det er så alt det her. Og så er resten det, som vi gerne vil finde. Jo, hvad gør man så, hvis man skal finde arealet af to funktioner, arealet mellem to funktioner, hvis de ligger under x-aksen? Hvis man skal finde det, så er det nødvendigt, at man plusser med k i begge tilfælde, så man får flyttet hele arealet op over x-aksen. Og det gør vi ved at skrive foran fx, som er den øverste, så skriver vi plus k. Og det samme gør vi foran gx, så skriver vi plus k. Så får vi rykket hele funktionen op og kan så finde ud af uden problem.